det har været en fuldstændig vanvittig kraftpræstation at lave den her udstilling. Ikke kun fra min side, men også fra nogle af verdens dygtigste guldsmede og smykkemageres side. Fordi alt det, vi har rundt omkring os her, det er smykker, der ikke længere eksisterer. Det er smykker, som blev stjålet både under den franske, men også under den russiske revolution. Man ødelagde smykkerne, man knækkede stenene ud af sine fatninger, så smeltede man alt sølvet, guldet og platinen om, og så tog man stenene og solgte dem rundt omkring i verden, så de aldrig kunne spores længere. Så de her smykker, de er simpelthen brudt i stykker, og de er forsvundet for altid. Vi er så heldige, at der dog findes ganske få malerier, hvor at de kongelige har dem på, eller endda fotografier, som viser, hvordan smykkerne har set ud. Det er jo desværre ikke billeder, hvor vi ser dem fra alle vinkler, så nogle ting har vi simpelthen måtte digte os til. Men tager vi den her bog her. Den her bog har jeg fået genoptrykt fra et gammelt katalog fra 1925, hvor at smykkerne blev vist i. Og det er Saar-familiens smykker her, og i den der er der blandt andet et billede af et diadem her med smaragder, og jeg ved, det er smaragder, for det står der simpelthen i en indholdsfortegnelse i bogen. Der står også, hvor højt diademet er, og hvor stor omkredsen er. Og ud fra den viden har jeg så sendt det her billede, og de ganske få malerier, der findes af Sarinaen, hvor hun har smykket på, det har jeg sendt til Indien, og så har mine guldsmede så siddet derude og skabt de her smykker. Og det er en meget, meget, meget langsommelig proces, for de har lavet det, som man ville have gjort det for 100 år siden. Først i voks, så støbte det i sølv, og så sidenhen indfattet hver evig eneste lille bitte sten. Og det er en meget, meget langsommelig og tidskrævende proces, og en meget teknisk proces, som man skal have været uddannet i mange, mange år for at kunne klare. Men til gengæld har du så også et smykke, som ser ud og er lavet på den måde, man ville have gjort det i 1850 eller 1910, eller hvornår nu det her smykke det er lavet. Man kan så regne ud, når der er så mange smykker som der er, at der har været rigtig mange mennesker involveret, og det har taget ca. 20 mennesker fuldtid, 20 guldsmede fuldtid i et år at lave alle de smykker, man ser her. Når jeg skal lave en udstilling, så har jeg jo desværre ikke de midler, som Saar-dynastiet eller det franske hof havde. Og skulle jeg have lavet et diadem som det her fra fyrstinde Vladimir, jamen så ville det måske bare i sten have kostet 60 millioner kroner. Det har jeg ikke til et enkelt diadem. Så det, der er gjort her, det er, at alle stenene her, er det safir og diamanter, de er laboratoriefremstillet. Det gør, at vi kan lave det meget billigere og meget hurtigere og til med et resultat, der ligner det rigtige til forveksling. Man skal være meget, meget nøje ekspert, for at man kan se, at det her det ikke er ægte diamanter. Alle de genskabte smykker har faktisk en stor værdi i sig selv, og det har de blandt andet, fordi at alt er lavet i ægte sølv. Det gjorde man også under de franske konger og i de russiske Saar-dynasti, fordi platin og hvidguld, det kender man først til relativt sent, så derfor så er alt lavet i sølv, som man ville have gjort det dengang. Og til den her udstilling her, er der blevet brugt ca. 50 kilo sølv for bare at lave de her smykker her. Så i sig selv rummer udstillingen en stor værdi, fordi det skulle være så tæt på originalerne som muligt.